sgu altid godt med nogle perler og sådan noget. Ja, virkelig. Når man er i byen. Det er sgu altid fodbolddommen. Ja. Så du filmer eller noget? Er der egentlig godt i byen i Middelfart? Jeg ved ikke. Det er det faktisk ikke. Fordi, nej, fordi vi har lige åbnet sådan et nyt diskotek dernede. Eller 2 faktisk. Og jeg har ikke været med nu. Men førhen der var det ikke særlig godt. Det var det ikke. Der var der bare slåskamp. Folk de kom bare for at slås. Ned. Der er nogle banditter. Det kan også godt lidt komme til i Svendborg. Jeg synes bare, man kan undgå det i Svendborg. Ja. Man vælger lidt selv om, hvad jeg ved. Ja. Bare på den vej. Eller løb. Jamen, de står ude foran CD, jeg vil ikke på det. Jeg har faktisk været inde på Crazy Daisy i Svendborg. Men jeg er faktisk ret tæt på. Mange gange. Ja, har du været Børsen? Ja. Der er hyggeligt. Ja, det er meget hyggeligt faktisk. Det skal vi hen.